det ikke er farligt? De siger, vi lever i en høj risikozone. Blasfemien stråler i form af tvangstanker med bombe på maven af din kone. Men du er en slave til nationen. Fuck, han har turband på, terrorister blevet den gængse motivation. Frygten har belejligt snedet sig ind i stuerne. Neokonservatismen kulminerer arbejder dybt og godt i slavernes tro på en forenet nation. Politiet siger en enig fraktion, styrer the pikhoveder på Christiansborg, der blandt befolkningen egentlig ikke deler mening med nogen. Er du sikker? Jamen skat, for det er den regering, der er medierne. Sprøjter løgn ud, så vi kan lappe det, og så ikke se lortet mellem linjerne. I selvrensagende usaglige tv-henvendelser til folket, for de drager det til den altudlæggende trussel mod befolkningen er 10-doblet. Og mørkt lægger sandheder, det bedre vi ikke har viden om. Hvis det pænt bred kan bedre tider, så længe vi bare arbejder for flertallet, der lige så hurtigt kan gå ned på